границу! Nå, vi er lige blevet stoppet på tid. Puha, det har været en hård nat. Vi starter lige videoen ud anderledes, end vi gjorde sidste år, efter vi har sovet i toget. Men det har været en hård nat. Det har været en sindssygt hård nat. Vi er ved at være fremme ved the final destination nu. Og vi er i Østrig. Så der går ikke lang tid, vi skal køre bilerne af toget nu. Og jeg må indrømme, jeg er meget spændt på at se, hvordan er valet. Det kommer til at foregå med at køre bilerne ned. Om det er lige ned, eller det er lige ud. Og hvordan det kommer til at gå osv. Især efter den oplevelse, vi havde i går, eller for jer i sidste video. Fordi det var så scary. Så heldigvis, så snart er bilen af toget nu, så er vi sådan... Ja, gut resten af turen, fordi så skal, altså, så er det værste overstået, så... Men jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive lidt nervøs for det her med, at jeg skal have bilen af toget igen. Jeg har lige fået at vide, at det er altså ikke er samme sted, vi skal køre af, som vi kørte af sidste år, så der aner ikke, hvordan det ser ud, der hvor vi skal have bilen af. Så nu begynder jeg for alvor at blive rigtig nervøs. Det skal bare lykkes. Det gør det. Vi skal have den af. Ja, ja, for helvede. Ja. I gider ikke tilbage igen, og så skal stå og have den nede der, og så køre ned. Det vil være pænt dumt, vi skal have. Men prøv lige at tjekke en sindssyg natur, vi er kommet ned til. Der er bjerge, og der er varmt, og der er lækkert, og det her, det er altså det landskab, vi skal ud og ligge og køre i. Når bilen den altså er kommet af tog på et eller andet tidspunkt. På venstre bagskærm, bagerst højre, let kollision. Der er flere, der lige har fået beskeder fra deres GPS-tracker og så videre og så videre omkring de her biler, at der er nogle af dem, der bliver flyttet ud af landet, og der er nogen, der har fået sådan en impact, altså en lille skade og så videre. Det er nok, fordi der har været mange vibrationer på tog, så man kan sige, de virker, de her sikkerhedsting, som er så i bilerne. Vi håber bare ikke, at det er fordi, der er nogen af dem, der har stået banket op og ned af hinanden. Så appen, den siger simpelthen, at der er en skade i højre bagskærm. Ja. Ja. Spændende. Det er meget spændende. Spændende. Ja. Det får vi se, når vi kommer på den dag. Så kom bilerne. Holy crap. Det ser fuldstændig vanvittigt ud, det her line-up her med. For det to her. Tjek lige det her. Og der har vi altså Aventadoren. Ja, tak. Nu skal vi bare have den ned i et stykke, uden der sker noget. Og så er vi ligesom over det her bump, som er på turen. Så den skal bare have ned herfra, og så, så kan vi altså nyde resten af turen. Så har vi også lige Slims SV hernede. Wow. Det ser sindssygt ud, hva'? Ja, fuldstændig. Jeg kan slet ikke fatte, at vi står med en Aventador på den tur her. Som jeg har sagt nogle gange sidste år, der var det en helt stor drøm at køre squatball rally i en Aventador, og vi står her i år med en Aventador på turen, og vi skal bare lige have bilen ned fra toget af, og så går turen sådan for alvor i gang, hvor vi altså skal ligge og køre i bjergene og køre i det her sindssygt smukke landskab her. Jeg håber så meget, at vi kan få nogle sindssyge klip med det her nye kamera, jeg har købt. Den her Insta360, som vi kan spænde bag på bilen. Views on views. Er det første mand, der kører ned på den? Super. Det er fint. Så er det værste overstået for dig. Gider du mig dog af nu? Ja. Nej, jeg er ikke. Overhovedet ikke. Jeg er slet ikke lige oplagt til det her.
heller ikke så meget. Så. Hold kæft, den er lort, mand. Vi er allerede på klodsen herovre. Godt, heldig. Ventadoren er toget, men der er kommet nogle enkelte skader på den. Det her, det var noget af det mest scary, jeg nogensinde har været med til. Det var eddermame ikke sjov. Vi har fået en skade i fælden her. Vi har fået en skade i fælden her og der. Så den har jeg lige været nede og kysse på fældens maling, altså skrabet af. Så har vi lidt på sideskørnene også, fordi bilen er altså kommet ned og stå på selve de her sidesplitter af carbon. Så vi har faktisk fået folieskade der. Fordi sideskørtet simpelthen har trykket hernede, og så bliver den så banket ind i selve skørtet her. Så vi har fået en folieskade der. Og så har vi altså også lige carbon under læben her, som er revnet hele vejen hen her, fordi at sideskørtet det er altså stod. Sideskørtet er så stået ned på, så det er lagt pres på, så det er så sprunget. Den er revnet her også. Der kom lidt skader på den. Det gør vi aldrig igen. Vi skal aldrig nogensinde have bilen op på sådan noget der igen. Så kører jeg heller de kilometer. Men som Said han også lige sagde, så har de haft før, hvor der har været skader på fælde og sådan noget, efter de har været op på toget her. Og det plejer egentlig bare at køre gennem forsikringen, og så plejer de at dække det. Så ja, vi har lige lidt, der skal repareres, når vi kommer hjem fra turen af. Lidt ærgerligt, men det kunne have gået meget, meget værre. Men bilen er af, og nu kan vi altså nyde resten af turen, fordi at nu skal vi ikke op på sådan noget. Skal vi ikke op på det tog her igen. Og det værste, det er overstået nu. Så det de ved nu, det er lige, at de gør alle skaderne igennem, som er kommet, da vi skulle have bilen af toget nu. Så udfylder man nogle papirer, og så dækker deres forsikring, altså de skader, som altså er kommet på bilen. Og der var lidt folieskader over efter sideskørtet, det er blevet trykket op i siden af den. Så har vi en fæld, forfælden, som er rimelig ristet. Og så har vi altså en bagfæld, hvor der er så også gået noget maling af. Og så har vi noget carbon, hvor at sidesplitterne simpelthen lige er revnet, så det skal altså også laves. Så ja, det er som det er, og det skal bare fixes. Jamen, godmorgen har jeg lyst til at sige. Men klokken er jo snart 1. Jeg har taget de her tog nu siden 2017. Og der har altid været små udfordringer nogle gange med forsinkelser og nogle andre ting. Og desværre har det lige været, Frederik har været uheldig med en fæld en enkelt gang. Og så tror jeg også, der har været en anden en, der også har været lidt uheldig med en fæld på et tidspunkt. Men jeg har aldrig oplevet den kaos, der var i går. I forhold til både at vi kunne få bil ombord, både i forhold til loading af bil, forkerte biler på de forkerte pladser. I forhold til, ja, you name it. Det skete. Ja, jeg kan godt stå her og sige, at shit happens. Det er jo ikke min bil, der er blevet ridset, men jeg håber, I forstår, når jeg siger det sådan. Det er ikke for at være en idiot eller noget som helst. Men jeg synes også, det er vigtigt, at vi har klædet det med togfolkene bedst muligvis. Vi har jo erfaringer her fra Frederik. Hvor er Frederik henne? Han kommer derovre. Så fra min side af vil jeg selvfølgelig gerne beklage. Jeg håber, I har forståelse for, at jeg har prøvet at kæmpe en kamp,
på den måde, som jeg nu kunne med de her tyske folk, som knap nok kan tysk. Det er godt købt. Du har en icebreaker, den der. Ja, det var bare i håndjern. Åh, det er fedt, Jan. Men nej, jeg tænker, vi parkerer den, og så ser vi fremad. Så det er, der er to store restauranter, som er tilknyttet to hoteller, og så er der også en pizzeria sammen med en tankstation. Så jeg tænker, når vi kommer derhen, så finder folk ud af, hvad de synes, der er godt, og så går de ind i den pågældende restaurant og spiser med mig. Så er dagen ligesom i gang, ikke? Så er vi videre med mig i gang. De dårlige ting, de er væk nu. De er væk nu, ja. Så lige har fået en skade, der kan vi se, at den er begyndt at lyse. At lyse fra, at den mangler luft i en af forfældene, eller den forfælde, som fik en skade. Så vi har altså lige holdt ind for lige at få noget luft i det dæk her. Håber vi bare ikke, at den er utæt. Men jeg kan godt se, at den er meget langt nede. Der er virkelig ikke meget luft i. Så jeg krydser virkelig fingre for, at det ikke er en utæthed, vi har fået. En punktering eller et eller andet, det kunne lige passe. Vi har lige hældt 3 bar i, og den lyser stadig, men vi kører, og så må vi se, om vi taber luft. Hvor meget skal den være i sådan dæk? Jeg er lidt i tvivl, 2,5 tror jeg. Nu har jeg lige fyldt 3 i, for at være sikker på, at vi har rigeligt. Og så hvis den taber, så er der også lige lidt at tabe af. Men nu er vi sådan rimelig langt bagud, tror jeg, i forhold til de andre. That's a deal, right? Hvad sker der for det? Okay, hvis jeg skulle være ko, ikke, så var det helt sikkert her. Ja, helt sikkert. Hold kæft, et flot landskab rundt i, og så går de bare frit her. De er bare som fred for noget, eller hvad? Det tror jeg sgu ikke. Jeg ved, de er i Indien, men jeg ved sgu ikke, om de er her. I Indien er de jo heldige. Nå, det er jo sjovt. Der kan du fandme få straffet jer, hvis du kører en ko ned. Nå. Det er rigtigt. Hold da op. Så holder der altså bare lige linet op med Ferrari her. Og Aston Martin Ferrari. Og en McLaren. Sindssygt! Kæft nogle veje, hva'? Ja. Ej, der er sgu med en af dig i der, hva'? Han er kommet der stærkt, der. Og det er en af vores. Ja, det håber vi fandme ikke, der.
Insta360. Hesten. Men de er jo takket faktisk, fordi de kunne godt se, at vi... Og selvfølgelig skal man respektere det. Altid respektere. Altid respektere dyr, ja. Pas på dyr og mennesker. Generelt bare liv, ikke også? Ja. Endnu en gang for at tanke bilerne. Det er sygt svært at filme, når vi ligger og kører. Jeg kører, Kim han sidder ved siden af, og Kim han skal altså lige vente sig til at holde kameraet. Det kan jeg godt se lige mellem os, ikke? Lige mellem os. Så han er ikke verdens bedste kameramand. Det må I ikke sige, jeg har sagt. Så I må ikke sende det her til ham, men det er lidt svært for mig lige at være 100% sikker på, at vi får nogle fede skud i kassen under den her tur her. Fordi jeg er fokuseret på at ligge og køre, og ja, det er sgu lidt vanskeligt, men jeg gør mit bedste. Jeg skal nok gøre mit bedste for ligesom at prøve at få dækket turen så godt som muligt. Ja, og så det her Insta360, det er også et kamera, jeg kan spænde bag på bilen. Men sugekoppen holder måske 20 minutter, så skal man holde ind. Og der hvor vi har kørt nu, der har vi altså kørt ude på nogle store veje, sådan nogle små veje, store veje, små veje. Så jeg har ikke rigtig haft mulighed for at spænde den her fast, og så komme ud og tage den af igen. Så jeg håber på, at der kommer nogle veje, hvor vi ligesom lige kan prøve at teste det her nye, det nye kamera af. Ja, det jeg prøver at sige er en vej, jeg prøver på at dække det så godt som muligt, men det er eddermame svært. €78,82 Som vi snakker om før, så er det altså virkelig svært lige at dække det hele. Vi står og tanker, så kører alle de andre, og så fik vi altså virkelig travlt med at skulle efter dem. De kommer et godt stykke foran os, og så misser vi en afkørsel, som gør, at vi kommer endnu længere bagud, så det er bare pisse uheldigt. Så igen, du ved, det er bare en af de her ting her, som er under squatball rally, at der skal eddermame ikke meget til, før at man bliver tabt fra gruppen af, og så er man bare rimelig fucked, så ligger man og kører lidt selv. Og igen, du ved, så er der bare ikke rigtig tid til at filme en masse ting. Vi samler på en tankstation nu. Alle bilerne er samlet, og det ser fuldstændig sindssygt ud. Lad os lige få nogle fede b-rolls. Alle de her super fede biler på tankstationen. I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says the chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get hit any day now. Oh my mama. Ja, og som I kan se, så er det altså begyndt at regne. Pænt meget faktisk. Ja, det lyder sindssygt, det der. Så er vi altså på vej ud på hotellet. Linde Hotel. Vi skulle have været oppe og køre i bjergene nu, men fordi at det regner helt sindssygt, så har vi altså valgt at køre ud til hotellet nu. Der er sgu ikke noget, heller ikke noget ved at køre derop i det vejr her. Så vi kører ud på hotellet og får slappet lidt af og bliver frisk udhvilet til i morgen. Og så kan vi fokusere på at lave noget content der. Det er jo pænt, det er.
passport and your driving license and the car papers, please. Yeah, this is my passport and driver license. Yes, please. And the car papers. Yeah, I have. Yes, I have it here. Nå, vi er lige blevet stoppet af politiet. Det er faktisk første gang under squat pole. Ja. At det er sket. Vi er ikke stoppet. Nej. Like some colleagues from you. Ja. 150 here is 100. Okay. This area, yeah. Okay. So where do you go now? We are going to a hotel Linda, and we're going to Croatia, Montenegro. Linda and Maria Bert. Porsche op den blev altså stoppet. Hotel Linda is Linda, called about 30 kilometers. The Bertersee. This is correct. Yeah. A little bit smaller. And now we are here. Where is the target? It's here, Maria Veta. But it's not a race we're driving, it's a rally with businessmen together. So it's not a race. We don't have this for racing. We have it many years, and every year we meet and drive. We have so many calls from other drivers, and they called us, they are going totally crazy. Yeah, okay. But 200 and cars. 150 here. Okay. And this area is 100. Yeah. Oh yeah. Okay. Okay. So you're losing your driving license here in Austria. Of course. Har de måling på os? Nej. De har ikke måling på os. De har målt nogle af vores gode venner, men ikke os. Oh, okay. Ja. Må vi se. You have no number in front of there. Oh, sorry, because but I can show you. It's falling off, and we're sitting on, but you cannot set it on the front down there. We put some clister. Under like this, but it's blah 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 up in the front. But this is not allowed in Austria. Okay. Okay. Yeah. Okay. This is in Europe not allowed. No. You have to take. Yeah, I know. I know. I have my mechanic, you know, to make something. What do you call it? Like something, you know, you can put it on. Yeah. But it's because I just got the car wrapped, so he couldn't make it for this trip. That's why. Okay. Nå, vi fik lov til at køre videre nu. Kører vi lige stille og roligt videre herfra. Nå, så fik vi prøvet det. Ingen bøde. Jeg tror, vi slap billigt. Gjorde vi ikke det? Kan vi ikke godt blive enige om det, Vim? Lad os sige det sådan, vi kørte fornuftigt der, hvor vi ikke må køre stærkt. Ja. Så det var jo godt. Ja. Så vi gjorde alt rigtigt, Brian. Ja, lige så, præcis. Så nu kører vi safe home to the hotel. Ja, lige præcis. Lige dengang vi så politiet, der tænkte jeg, fuck. Det gjorde også. Fordi vi kom jo fra et motorvejstød, hvor vi egentlig godt må give den lidt gas. Ja, og vi har lige været inde i en tunnel også, hvor man lige har lige sat den i frigear og rippet den lidt, og det kan de jo høre. Ja. Men de var faktisk meget cool. Ja, det synes jeg, de var færre. Det håndterede de færre. Ja. Også fordi var nummerplader var faldet af i front. Ja. Eller nej, nu skal vi være ærlige. Ja. Det er fordi Brian har fået rappet bilen for 3 dage siden, så, og vi nåede ikke at få sat den på. Nej, den har faktisk ikke været på hele den her sæson. Nej, så... Men det er også... Jeg kan ikke... Ærligt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sætte den nummerplade på bilen. Fordi skal du sætte den ud, så skal du bukke den. Det er ikke lovligt. For at være helt ærlig, så vil jeg hellere have en bøde for ikke at have nummerplade på foran, end at have en bøde for, at den er monteret forkert. Det er bare... That simple. Ja. Det er sådan, ja. Men i hvert fald... rimelig cool betjente. Mega ked af, at jeg ikke lige fik en thumbnail til det der, men det er sådan, det er. En lang tur bag rattet i Aventa Dawn er slut nu. Vi er lige kommet frem til det første hotel, vi skal være på under Squatball Rally. Og jeg tror, både mig og Kim, vi trænger til et bad og en ordentlig seng. Og så ellers bare komme op og slappe af og blive frisk udhvilet til i morgen. Hold nu fast. Min ryg, den er altså også ved at være færdig. Jeg vil dog sige, at Aventador, den er noget mere behagelig at køre i end Lamborghini Gallardo Superleggera, end den var. Sæderne i den bil her er meget mere komfortabelt. Jeg har meget mere plads inde i bilen også. Eneste der er, det er, at gamle mænd har lidt svært ved at komme ud af bilen, som I kan se her. Fandme også sidde derinde længe. Ja, det må man sige. Men jeg synes rent faktisk, at Aventador, den klarer den tur her. Rigtig, rigtig godt indtil videre. Og min kærlighed til den bil her, den bliver kun større og større. Det er så vanvittigt fedt. Og for første gang i mit liv, da jeg har fået en bil, hvor jeg ikke går og tænker på, hvad skal det næste være. Det her, det er min ultimative drømmebil, og vi er gang i drømmeturen lige nu. Det er super, super fedt. Vi er for lige at pakke alle tingene ud og skal op på værelset, og så skal vi op og se, hvordan vores hotel det er. Jeg er også ved at være rimelig sulten, faktisk. Det er altså også en af de fede ting ved Squatball Rally, det er altså, at når vi kommer ind på hotellerne, så kommer der bare de her superbiler kørende ind, en efter en, og det er sgu også bare ret fedt. Og folk rundt omkring, de står bare og tænker, eller der er mange, der kommer ind og spørger, hvad er det her egentlig for noget? De kan jo se, at vi kører rundt med den her stikkerpakke på osv., så det er altså også ret blæret. Fedt at køre i, eller hvad? Ja, jeg kan tro, det er.
Ej, det er en lækker kabine der i den der. Den er mega lækker. Det er halv ræs, halv luksus. Ja, lige præcis. Tjek ind i. Hold da kæft, mand. Ej, det er en fed kabine. Jeg kan godt lide den her, hvad det hedder, farven på læderet. Ja. Det er virkelig blad. Carbon og sort og... Ja. Husker du min Lexus? Ja. Den grønne med samme. Der var bare så tyk. Der var mange køer, der var blevet brugt. Men er det ikke fedt at have den her med nu? Jo. Du ved, jeg bliver lidt træt, når jeg går stille og roligt. Du ved, den larmer jo helt. Du ved, der er den der konstant støj. Ja. Og jeg er følsom for alt slags støj. På et tidspunkt, så begynder mit hoved at gøre lidt. jeg må indrømme, jeg er også ved at have lidt tryk. Ja, der er... Det var i Tyskland, hvor vi kørte sådan. Vi kørte nok 100-200 meter bag ved din. Ja. Og det er ligesom om, den der lyd af den sender bare sådan direkte bagud. Det skal holde længere afstand. Den larmer sådan endnu mere, når man kommer tættere på, men ligesom for afstanden, så giver det bare sådan en... Ja, sådan en genlyd, eller sådan en klang, ja. Ja, hvor det bare sådan laver sådan en resonans nærmest. Ja, lige præcis. Det er lidt, ligesom sådan en Formel 1 racer, der bare bliver... Ja, den er voldsomt. Ja, det er den sgu. Så er vi altså lige fremme med hotellet. De andre, de har taget alle parkeringspladser. Så vi andre, vi må altså lige holde dernede. Ja, I kan ikke se mine hænder, men dernede et eller andet sted. Det var spændende ved politiet, hva'? Vi fik lige snakket med politiet der. Ja, ja. Tror det gik, eller hvad? De var meget fine over for mig, eller for os i hvert fald. Ja. Så... Ham den unge af dem var lidt... Ja, han kan godt mærke, han var lidt irriteret. Den gamle tror jeg virkelig, okay. Ja. Det var faktisk også mit indtryk. Han startede hårdt ud. Der var ingen bøder, eller hvad? Hva? Der var ingen bøder, eller hvad? Nej, det fik vi ikke. Fik ingen bøder? Nej. Jeg tror ikke, at de havde nok ikke noget... Nej, de havde ingen måling på os. Nej. Men der var nogle andre, eller hvad? Ja, jeg tror, at der er nogle andre, der er kommet før, hvor de så er kommet ud her, og så kommer vi som nogle af de sidste. Ja, der var en orange bil, sagde han. Ja. Der var kommet for hurtigt i hvert fald. Ja, det var nok Porsche eller Lamborghini. Lamborghini, ja. Fordi det jeg gør, det er, at jeg bremser fuldstændig op, så får jeg bare videre rettet. Hvorfor bremser du op, din idiot? Den er sådan ud af det efter. Er I slap? Ja, heldigvis. Ja, vi fik jo lige snakket med dem. Der, ja. Vi var på ramt 300. Jeg vil fandme lige vise jer det her, fordi det her det er en af de ting, Squatball kan. Prøv lige at overveje det her lineup her, som bare er på hotellet. Det er... Jeg er lidt ked af virkelig noget for at vente sig dog med herind, men det er sådan, det er. Hold nu fast. Det er så crazy. Hvis ikke det er fedt, så ved jeg ikke, hvad der er fedt. Ej, det er fandme blæret. Nå, lad os gå ind og tjekke hotellet ud herinde. Hold nu kæft. Wow. Shit, det ser sindssygt ud. Prøv lige at tjekke det her. Sindssygt udsigt. Det kunne man godt stå op til hver dag, det her. Nej. Hold kæft, en udsigt. Det er så imponerende, det her. Der skal jeg i hvert fald ud og sidde senere og nyde en cola, det er helt sikkert. Hold nu fast et hotel. Det er faktisk en af de ting, som er super fed ved turen her. Det er faktisk alle de forskellige hoteller, man også kommer ud og ligesom prøver at opleve. Det er altså også ret blæret. Men det derude, det æder mig med sindssygt. Jeg har fået mit eget værelse. Jeg skal ikke dele værelse med Kim. Det er total optur, så nu skal jeg ikke høre på, at han snorker hele natten. Så jeg kan rent faktisk godt få noget søvn. Tredje etage skulle vi op på. Du skulle på tredje, du skulle på anden. Nå, og så skal jeg lidt højere op. Nå, det er fordi du er højere end os andre. Sådan, du er lidt højere. Ja, jeg kan godt se det. Hvordan gør man det? Er det her? Den er hørte du lige, at vi blev stoppet på tid? Ja, jeg hørte det godt. Men de var flinke nok, ja, ja, de blev fascineret af bilen. Ja, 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 ham den ene han var lidt sur, men ham den anden han var okay. Men vi har lige blæst igennem tunnelen derinde og gasset op og alt muligt andet. Der var vist nogen, der bare var blæst forbi den. Der var nogen, der var bare blæst forbi den derude. Ja. Jeg tænker, at der står E, betyder det, den er klar, eller hvad? Nej. Nej, kan vi den her? Ja, nu er den der! Nu er den der! Værsgod! Okay, der er ikke meget plads. Ser du, vi fylder meget? Nej, det er ikke det, jeg siger. Og to, ikke? Jo, men jeg tager trappen om. Ja, men du kan også godt bruge det. Skal også tage den også? Vil du ikke tage den med? Jamen, min er tungere end din. Ja, det er godt. Wow. Så skal vi altså ud og se. Og vi havde værelse 306. 34 og 305. Så det... Nej, hvad? Okay, jeg er forvirret nu. 310, 39, 8, 7... mit værelse. Det er lige her. No way. No fucking way. Okay, det her. Det er eddermame i orden. Hvad sker der? Prøv lige at tjekke det her. Det er mit værelse, alt det her. Og prøv lige at tjekke den udsigt, jeg har. Hold nu kæft. Nå, de er pusset rode, men prøv lige at tjekke, jeg har en kæmpe seng, masser af plads, og toilettet, det er det vigtigste. Ja, det er så lidt old school, men vi har badekar, så
tænker sgu, at jeg skal slutte dagen af i badekar i dag. Det ser jeg frem til, mand. Shit, en lang dag. Det er simpelthen den vildeste view, vildeste udsigt det her. Så sindssygt flot et hotel vi er på. Vi er lige ved at spise nu, og jeg har altså ikke lige fået filmet så meget derude fra. Det gik lidt op i snak og fik lidt god mad og var til stede. Men jeg tænker lige dagens video, den skal vi næsten lige slutte af ude på terrassen herude. Selvom der nok ikke er så meget at se, fordi det er blevet rimelig mørkt, mens vi sad hernede og spise. Og de har faktisk lukket af. De har faktisk lukket ud på terrassen herude, så ved du hvad, så slutter vi sgu videoen af herude i stedet for. Det her det er vel egentlig også et rimelig okay sted at slutte videoen af på, tænker jeg. Med alle de her biler her i baggrunden. Så ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med på dag 2 af Squatball Rally. Jeg håber, at vi får filmet nogle rigtig, rigtig fede klip i morgen. Som jeg har sagt en eller to gange før i videoen, så er det lidt svært at filme alt det her. Det kunne være, at man måske til sådan en tur her næste gang få en følgebil med, som sørger for at filme nogle ting, som jeg ikke kan, når jeg altså kører. Det kunne være, at man skulle overveje det til en anden gang. Så, men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med på den her video. Squatball Rally, dag 2. Er der fokus, eller hvad? Okay, det bliver den dårligste afslutning på en video, det her. Jeg ved ikke engang, hvad vi nåede til. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med på endnu en video her fra Squatball Rally. Squatball Rally. Jeg er træt, jeg skal op og sove. Kan I sove godt derude? Live your dreams. Jeg ligger lige og er ved at overføre alle klippene over til computeren, sådan at vi lige kan få sendt alle klippene til Danmark over til min editor, så han altså lige kan få den her video her ud til jer. Og jeg kom lige i tanke om, at vi glemte en vigtig ting i dag, og det var nemlig lige præcis at takke alle vores super seje sponsorer, som altså står her på skærmen, fordi uden dem, så er den her tur altså ikke mulig. Så vis noget kærlighed til alle de sponsorer, som altså står her på skærmen, fordi igen, uden dem, så vil det her content her ikke være muligt. Live the dreams.